Mia Jørgensen med start 56 har vi med på banen. Vi skal også have Louise Brun med start 67. På opvarmningen er det Jos Martins og Mia Kansager. Og sidste rytter, Kirstin Skjoldsholm, som holder sig klar. Til Lisa Eliasson og Filur. Og foreløbig førsteplads her til Equipation. Fiodora jo.